hvad der gik godt. Det er ikke helt fint. Nej, det er dem, der er en skæv. Så er det nu. Ja, det er jo ved at have dernede ved 20'erne, det der, hun har skæv siden. Jamen, han er skæv siden. Han var lige lidt sådan lidt fremme, men han kommer ind på det. Nå, jeg springer. Ja, men der er altså også så lidt spillerum, altså. Jamen, det var nok det her ved at også speedspringe op for langt. Ja. Men altså, den skal vi hjem og have. Der er faktisk 2 ting på den her, vi skal hjem. Vi ikke skal bruge til. Og det har faktisk, ja, det skal vi lige huske på nu. Det er faktisk ikke første gang. Det er, at når han er på den her side, så er der sådan nogle ting, der ikke giver. Ja, det gik også alt det i vendingen dernede. Han har ikke styr på det. Nej. Det har han ikke. Det skal træne noget mere. Der gik han forkert for. Der gik han om på plads. Men jeg tror sgu heller ikke, det er lige det skridt, vi har trænet det på den side. Vi har trænet alt andet på den side, men lige det der skridt, der vi skulle tage. Ja, for det så jeg dem, ja. Der må du lige snakke med ham og give ham ekstra kommando. Ja. Det er altså ikke en selvfølge, at han stopper op, når han er på close-siden, og han sidder sig automatisk. Det er altså ikke nogen selvfølge for ham. Der står man og venter, hvad skal jeg så lave? Men det skulle gerne gå hen og blive til en selvfølge. Det kræver mere end en måneds træning. Det er måske det, vi skal fokusere på de næste 3 uger. Ja, inden vi skal til det hjem. Ja, det skal i hvert fald til i skabet. Ja. Ved du, så kommer der sat. Der kommer sgu folkehåber, når vi bliver 36. Ja, det vil da ikke ret mange. Nej. Det er da hurtigt overstået. Du kan se, hvor hurtigt vi var færdige. Ja. Det gør det ikke noget, der er flere med. Nå, men det er da fint, at der er kommet flere med. Ja. I stedet for 24 kun. Ja, det er da godt med, det er da godt, der er lidt flere på mig. Det er sat på det hele ting, det kan godt være flere. Ja, det havde vi ikke gjort. Men nu er de på det. Nå, så skal vi ikke mere i dag. Så er det slut for i dag. Det var da heller ikke rart at skulle vente til klokken lidt over 12 nu. Det skulle have gjort nu. Det skulle have været ikke 14-15. Hvordan er de andre? Jamen, det er de der ved at køre. De kører ikke tak. Det er Helle Brosen, der går nu. Så kan vi køre op og svømme op på familien med mor, så holder de åbent her. Det er gratis at svømme her. Jeg synes altså ikke, at det er 3 men jeg skal have fat i den der. Jeg er helt overbevist om, at jeg skal have den. Ja, fordi der er fremtiden. Nej, der er jo 5 minutter. Jo, der er. Det står der. Ja, det er helt fint. Det er nemlig langt. Det er meget længere, end man regner med. Det er en gråzone. Der er fået lige det 300 meter. Ja, det er 300 længder. Var det i gamle dage? Jamen, det har der ikke. Er den nye, den er ekstra. Det tror jeg. Det er jo en af dem, der står i mål min, fordi jeg får at se, hvor langt han skal tilbage. Det ved han sgu ikke. Stopper lige før 300 længder. Det er 300.